Hvad var det, jeg så en eller anden, hvad fanden hed den der video, hvor man så Twitch, danske Twitch streamer gennem tiden, eller sådan noget. Der er en eller anden video, der er kommet ud. Ja, lige præcis den her. Jeg ved ikke, om jeg har set den på streamen nu. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Så by the way, det her ligner mig overhovedet ikke, hvis vi skal være fuldstændig ærlige. Eller altså sådan, altså også, altså med al respekt, men det her ligner heller ikke Marie. Altså, come on. Der bliver disrespektet lidt her, synes jeg. Det ligner Jax dog. Lad os være ærlig, det ligner Jax. Marcus HD ser, altså holy shit, han ser godt ud her på dag. Hvad så der, Trunte P? Nikotin. That's just wrong. Ja, okay, fair nok, men har du lyst til en pils? Nej, det har jeg ikke. Nu ødelagde du stemningen. Hvorfor, hvordan har han fundet det der egentlig? Er det AI? Det skulle da ikke AI for helvede. Det var en til en taget. Det er simpelthen de største danske streamere igennem tiden, chats. Sig til, når der er nogen, I ikke kender. Cinderbell, goat af tider, mand. Det er Glaives kone nu. The goats. Jo. Men det er også fuldstændig vanvittigt at tænke på, at Jax, han har legit streamet siden år 2015, chat. Det er legit 9 år. What the actual fuck? Fuck, det er lang tid. Rob Sir Rob. Han er ældre. Overvej, for 9 år siden, der var jeg. Der var jeg 14. Ja, men jeg så slet ikke chat. Et i chat, hvis du så Twitch den her gang i 2017. Jax. Hva? Prøv at se her. Jeg så nemlig ikke Twitch dengang, tror jeg. Eller jo, det gjorde jeg, men der så jeg udenlandske streamere. Der så jeg sådan noget Ocelot. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender det. Ocelot. Han var sådan midlaner for SK. Vent, hvad fuck? Hussy Gang. Når Alexander Husum kom her. Tog Twitch for nyt. Hælder, det her, det er sgu ikke. Soda kan jeg huske. Mewkill, hvem fuck er Mewkill? Hvad mener du med ej? The Slow CSS har jeg heller aldrig set, men jeg har hørt, han var The GOAT. Det er Mikkel BP, hvor jeg aner ikke, hvem det er. Marcus HD. Jeg skulle have callet den, chat. Det er sgu ikke sten. Whatever. Det er ikke AI, det er ikke AI. Han er legit siddet og klippet, chat. Han er The GOAT, elskede. Deutsch. Don't scream. Okay. Gåtog med død kvinde. Hvad fuck, jeg aner sgu ikke, hvem det her. Det er også vildt med Ella. Ella har fandme også været i gang i lang tid derinde. Kadian med 50 lapper her. Ikke sov på ham. Forfølgergruppen, er jeg her? Nej, jeg er 2017. Eller hvad? Nej, jeg er overhovedet ikke her. Altså, jeg er overhovedet ikke i nærheden, jo. Jeg er fucking... Ja, whatever. Rent mig. Hvem fuck er det? Det er Madsen Gaming. Du er en hjemløs bums. 120.000 følgere, men noget jeg ikke forstår, chat, var der flere, der så Twitch her i den her æra, end der er nu, ja eller nej? Er der flere? Nej, det er der ikke. Men hvordan kan man så få 120.000 følgere, chat? Det giver ikke nogen mening. Det giver ikke nogen mening, at man har 120.000 følgere, hvis Twitch var dødt. Kan du følge mig? Det var hans storhedstid. Hvad mener du? Hvad mener han med, at du bare ass? Altså... Nå, det var Fortnite-tiden, det skulle sgu da rigtigt. Hvad mener I med, drenge? Altså, Fortnite-tiden, alle sad på Twitch. Hvad snakker jeg om? Alle sad legit på Twitch, imens der var Fortnite. Altså, det var legit, at det var boomen der. Eller vent, Fortnite-tiden er her ikke endnu. Den er her ikke endnu. Jeg tror altså heller ikke, at Twitch var dødt, drenge, dengang. Hvis jeg skal være helt ærlig. Fucking nice. Come on now. Okay. Nu kommer Fortnite-streamerne lige om lidt, tror jeg. Dansk Twitch var bare småt, bro. Jamen, det er jo ikke småt, dreng, hvis han har 170.000 følgere. Altså, nu må folk altså lige være real her. Hvornår var der egentlig corona, dreng? Nu kommer Fortnite. Shum. Hvad så? Har du spist alle vandegaver?
Jeg har spist pandekager, ja. Men jeg har lavet skal vi have en snak om det? Nej. Men jeg har jo lavet en pizza, jeg har lavet to pizzaer i stedet. Der så to pandekager til morgenmad, fordi jeg vågnede for sent. Nej, noget jeg ikke gerne lige vil have en snak om, ikke? Jeg overvejer, at jeg har i dag været på arbejde fra 8 til 22, og alligevel har jeg lavet mad. Hvor fanden står jeg ikke og fuck af mig? Okay. Fuck, jeg havde glædet mig til din lortepandekager. Jamen, jeg havde sgu ikke noget morgenmad. Hvad er det okay? Ja. Men fuck, jeg havde glædet mig til. Ja, det ved jeg. Jeg har sgu også glædet mig til noget morgenmad. Tak. Men der var kun pandekager. Ret mig. Okay. 22 er crazy. Damn, han flyver op nu, drengen. Altså, at folk siger, at Twitch er lille, det giver jo ikke nogen mening. Det giver, altså, objektivt set, kvantitetsmæssigt giver det ikke mening. Damn. Og 2019, det er vel her, jeg begyndte at streame, right? Jeg tror, jeg begyndte at streame her. Agtigt. Nej. Der går lidt tid. Jeg går lidt tid. Hvad betyder kvantitet? 200.000 følgere. Hvis jeg ikke vinder den her, ikke? Det ser sådan ud. Damn. Kommer jeg ikke engang op på listen? Hvad mener du? Selvfølgelig gør det. Gør jeg ikke. Jeg starter med at streame her, chat. Jeg starter med at streame her. Du er en lille streamer, bro. Hvad mener I? Der må jeg sgu da komme snart her. Hvem er der her? Gram, JK, Madsen, Fixi. Damn. Hvor er mig, Hauge og Kian, hva'? Du har ikke engang 70.000 følgere. Hvad fuck er det, I snakker om? Hvorfor er det, I får det til at lyde som om, at jeg... Draxil? Hvordan er han top 10 danske streamer? Ej, nu har jeg sgu set det hele. Det er jo fuldt. Det giver jo ikke nogen mening. Hvordan kan man have... I kan godt mærke, at jeg bliver ved med at spørge om det. Men hvordan kan man have 230.000 følgere? Overvej, hvor mange mennesker der er, chat. Overvej, at der står 230.000 mennesker foran dig. Det giver jo ikke nogen mening. Nu går det nedad. Nej, nu går det opad. Men alligevel, hvis du har en 250.000 følgere, så har du cirka... ...5% af dem. Nå, han blev bandet der. Så har du... Jamen true, helt ærligt. Den her... betyder den her liste overhovedet noget, hvis vi skal være helt ærlig, chat? Betyder følgere noget på Twitch, ja eller nej? Lad os lige være ærlig, come on. Refskov går crazy nu. Det var da han begyndte at vinde alt det der. Holy shit, men det er også fordi han streamede udlandsk nu. Hvor stor en del af danske Twitch-brugere tror du følger Mark? En tredjedel? Ikke? Hvorfor er alle Twitch-streamere et lidt grimt profilbillede? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke... Right? Hvor mange unfollower... ærligt, er vi ikke enige om, der er ikke nogen, der unfollower aktivt på Twitch? Er der det, chat? Det føler jeg legit ikke, der er, vel? Unfollower I folk aktivt på Twitch, det er fandme mærkeligt. Jeg går bare aldrig ind på dem. I kolo, så var det 4 måneder. Crazy. Hvor mange af de her streamer stadig i dag? Jax Marie JK. At dem. Fjalle. Er han tilbage nu? Refskov streamer også stadig. Okay. The Slow streamer også stadig. Sygt nok.
Okay, shit, der er mange, der streamer stadigvæk, faktisk. Hvad så, Polish? Rammer nok snart relevant podcast, det kan godt være, bro. Hvornår kommer jeg? Og 2022, hvornår kommer jeg, chat? Der er jo noget, der altså, legit. Hvornår fuck kommer jeg, man? Er jeg bare en bums, eller hvad? Jeg må komme, dreng. Jeg må sgu da komme. Du er ikke gammel nok. Storhedsvanvid? Hvad mener du med storhedsvanvid? Jeg har sgu da streamet på Twitch.tv. Da Mark han mister følgere nu. Hvordan giver det mening? Men, altså, jeg fatter slet ikke, hvordan man kan få så mange følgere, chat. Det fatter jeg legit ikke. Med al respekt. Oh, der er jeg, chat! Kom nu! Ja, yeah, kom nu afsted med dig! There's no way! Kom nu! Kom nu. Kom nu. Kom lige ind, lad mig lige ind top 10. Nej. Ja, hvor er jeg? Kom nu, top 15. Top 15 tager jeg. Fuck. Top 16. Ah, fuck mit liv. Okay, shit, mand. Gammelsen, der er den Morten Mønster diss track. Tjek det lige ud. What? Jeg er simpelthen den 17. største streamer i Danmark. Føj for helvede, mand. Det er fandme pinligt der, drenge. Jeg er legit. Jeg er upcoming streamer, chat. Jeg er en upcoming streamer. Det er skørt, det her. Jeg føler faktisk, det ville være griner med ham her Michaels Killer. Han lavede en med viewers. Det ville jeg faktisk sygt gerne se. Fordi jeg fatter ikke, top 17 tid til at unfollow er rigtig crazy. Det ville være griner, hvis de lavede en med viewers. Fordi jeg vil gerne se, hvor mange viewers folk havde den her gang, ikke? Altså, men jeg fatter stadigvæk det her. Jeg fatter stadig det her, hvordan man kan få så mange følgere. Like, hvordan får man følgere på Twitch? Det fatter jeg ikke. Altså sådan, jeg har aldrig nogensinde gået live og tænkt, nu skal jeg have en masse følgere. Fordi hvad fuck? Hvordan gør man det? Kan I følge mig? Altså, det er ikke at spille League. Ej, ikke det der. Chris, er du nået så langt nede, når du sidder med 1002? Jamen altså, det er bare en kold verden, bro. Altså,